Ja. Ikke? Jeg ved meget om vinterbadning. Ja. Det er jo noget, jeg virkelig bruger meget energi og tid på. Du kan jo fortælle om det her. Så laver vi sådan en... Jeg spørger ikke om noget, du kan bare sådan snakke frit. Skal jeg bare snakke? Jamen, jeg er ikke en stor taler, men jeg kan jo starte stille og roligt. Det var jo for nogle år siden. For første gang, jeg ligesom prøvede det. Og der var jeg da lidt skeptisk, du ved. Det er jo sådan noget, ikke særlig mange i min unge alder gør. Så jeg tænkte, jamen, måske skal jeg bare være trendsetter på det her. Og det føler jeg egentlig, at jeg også har været og er. Jeg ved ikke, om mange der kender mit navn ude i byen. Men Trenden, den kommer ikke af dig, men ud af dig. den kommer, jeg er trenden. Menneskeskabt. Sæt dig ned på den, og så er den der. Så ja, præcis. Altså trendsetter. Ja, jeg satte mig faktisk på trenden tilbage i... Det er faktisk, det ligger i ordet. Ja, trendsetteren. Så alle, der har lyst til at sidde for mig, kan bare Så det kan faktisk dig, man kan takke. trend ind i sig. Det er faktisk dig, man kan takke for, at det her sauna-boom, der er sket over de seneste Det kan man år. egentlig godt takke mig for. Jeg vil også sende min tak ud til folket omkring mig, som har lyttet og taget... Uden de egentlig har vidst, hvad du har gjort for det. Ja. Det er bare det der, det var lidt sådan en reveal. Ja, jeg vil Der sige... er ingen, der har set den komme jo. Nej, der er åbenbart ikke nogen, der ved nok om mig, at det er mig, der Det tænker jeg ikke, der er. har stået for det her. Så jeg har overvejet et LinkedIn-opslag. Den siger, Undskyld, ikke en trendsetter-video her. den siger ingen internetforbindelse på flyveren. Eller? Okay. Ja. Og hvad... Så kan jeg ikke. Du burde gå i sauna og så mærke efter, hvordan man gør. Jeg ved det ikke. Så skal... Men jeg husker det bare dengang, det var, vi kunne booke lige hvad vi ville. Der var ikke et øje i sauna. Der var en gang, hvor ingen Nu vidste. kan man kraftedeme ikke få en eneste plads nogen steder. Ingen vidste, hvad det Det gjorde skyder ved en, og hvor godt det var. Så skyder op som nogle champignoner På en frisk efterårsdag. efter regnvejr. Ja, og det er jo, kan man jo godt sidde og tænke lidt over. Ja, der er ikke nogen, der har tænkt over det før nu, men altså. Hvad siger du? Du synes også, det er fedt, ikke? Jeg er ikke med. Jeg har ikke fanget trenden endnu. Nej, jeg er ikke med. Jeg ved ikke engang, om jeg filmer her. Boomer... Jeg se mig selv, tror jeg. Er det dig Kan selv, du? du filmer? Et Boomer TV, kan den hedde. Ja. Filmer du mig stadigvæk? Jeg ved ikke, hvad jeg gør på det engang. Blinker rødt. Jo, den filmer dig. Nå, den er stadig fuld sving. Husk at klippe lidt i. Det er kun de gode pauser, der kommer ind. Men hvad med dig selv, Thomas? Skal vi vende kameraet lidt, og så gå lidt steppet dybere? Det kan vi godt. Vi går lige steppet dybere her. Så Det er min kone her. det er Anne, Thomas' kone. Anne, hvad synes du om Thomas' Ej, jeg er seriøst ikke det. nye tiltag? Hvor zoomer man på den her knap her? Eller? Det ved jeg ikke. Kan man zoome på den her? Man kan ikke trykke på Land Smart. Den er i gang. Vi kører. Kan du ikke fortælle mig lidt om dine oplevelser med det at være... Jamen, du har jo faktisk gået steppet videre efter, at jeg trendsettede det her Saunagus-koncept. Der er du jo faktisk... Du har taget simpelthen taget en uddannelse, har du fortalt mig. Ja, men det er fordi, jeg har 4 børn. Ja. Jeg vil gerne starte, og de bruger mange af de der håndklæder. De har en helt perfekte tekstur, og så en dag så tænker jeg, de kan bruges til noget andet end... Men for at jeg ligesom kunne begynde at tænke, at jeg hellere tage den der uddannelse først, så det ikke så helt åndssvagt ud, at begynde at stå og svinge med sådan en håndklæde. Men Så må det jeg er lige- faktisk lidt min plan at på et tidspunkt, og så sy de der håndklæder om, og så begynde at sælge dem. Jeg Brugte børnehåndklæder. ja, de der, hvad hedder de der, hvad er det for nogle, vi har? Prinsesse et eller andet, sådan noget. Frost, Disney. Ja. Disney. Men jeg er nødt til at lige at høre dig. Så du kan godt se konceptet med Frost, Sauna on Ice, Frost. Åh ja. Disney. Ja. Men tænkte du ligesom mig Det var det, der startede det for mig. med sauna-gus-delen? Tænkte du ligesom mig, det her håndklæde, ligesom jeg tænkte med sauna, det her håndklæde, det kan så meget mere. Tænkte du det med håndklæderne? Jeg har altid godt kunne lide håndklæder, der har haft en del over på banen. Det tørrer der bedre. Du kender det der Det med, suger at bare. du tørrer af, og så helt tør bagefter, ikke? Ja. Det skal helt, og så skal Det er det den ikke være følelse, for du blødt. gerne vil have. Du skal ikke være for blødt. Nej. Okay, du må godt krasse lidt, når man Det skal tørrer krasse sig på lidt. ryggen, ikke? Det skal mærkes. Du Helt skal til mærke. det værste. Ja. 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 Men for at være helt, det er jo Ja. det. Vi skal jo ikke være useriøse, vel? Nu har du lige siddet og været meget seriøs omkring din... Lad os fortsætte i den seriøse bane. Nej, men det startede jo for hvad? 2,5 år siden, hvis det er det, vi snakker om. Det er sauna, vi snakker om. Ja, vi snakker jo egentlig om håndklæderne. Hvornår kom det til dig med håndklæderne? Var det da du fik børn? Fordi det er da trods alt mere end 3 år siden. Nej, men det er fordi, du giver faktisk ret meget for de der håndklæder, ikke? De er ikke sådan helt billige. Nej. Og på et eller andet tidspunkt, så er det også sådan, som om, at du kan ikke blive ved med at bruge dem. Det er Men ret de meget har- next level, synes jeg, af genbrug. Det kan jeg Men godt de lide. har bare en eller anden form for... De har den rigtige bredde og længde. Ja. Så det, jeg tænker at gøre, det er, så syr jeg dem sammen, og så kan man ligesom så kan man bruge dem som gus håndklæder. Ja, det er next level thinking, vil jeg kalde det. Er der mere, du skulle vide omkring håndklæder? Nej, men det var egentlig lidt et sidespring, men det var utrolig interessant at høre om. Men jeg tænkte på, om du ikke vil fortælle mig lidt om din oplevelse som gusmester. Ja. Det kan jeg forstå ud fra, når jeg læser på din LinkedIn-opslag, at du faktisk gør dig i gusmesteriet. Gusverden, kan man også kalde. Hvad hedder din Instagram nu, når vi er ved det? Så kan vi jo Den lige hedder- smide den med i feeden her. Den hedder Bullet Dad, Bullet Dad. fordi jeg kører på en ladcykel, som hedder en Bullet, og så er jeg en far. Ja, ja, godt tænkt. Og det er også meget, det er faktisk meget nutidigt med de der bullets der. Er der plads til familie og alt muligt? Det kan være alle dem, der skal være. Du tænker utroligt bredt, og det kan jeg godt lide. Det kan være det er 4 meget børn. jordnært. 4 ligesom børn. sauna-gus, som jeg Kan der opfatter. være 4 børn?
Der kan være 3 børn, kan der være, sådan, hvor det er sådan nogenlunde forsvarligt, ikke? 3 børn faldende, fordi de bliver større, de børn. Ja, de vokser sgu lidt, de børn. Så skal vi lave nogle videoer med det her kamera her omkring, og indhold skal være noget gus, køre på en cykel, svinge med nogle håndklæder. En god talks, vi har gang i her, synes jeg allerede. Og så have de her en-til-en snakke her. Ja, det er meget gode... Jeg tror faktisk, de her snakke kunne der faktisk være rigtig mange views i. Jeg tror godt, at Det tror jeg. der er i hvert fald allerede en, der kigger på, og derovre kigger med. Nu er det lidt awkward, når nu vi sidder her med et kamera på, ikke? Men hvis du forestiller dig alle de mange gange, vi har haft en god snak, det var blevet filmet, og det er lige var blevet klippet lidt forskellige steder. Ja. Det er ikke alt, der kan tåle at blive lagt op. Men vi kunne jo overveje at klippe nogle små videoer ind, eller vi kunne lave en video, hvor du svinger med håndklæder, og jeg peger på en sauna og sådan nogle ting, for eksempel. Så handler det om at få nogle partnerskaber. Folk, der ligesom sponsorer os. Ja, det tror jeg alligevel kommer hurtigt. Det kunne være fedt. Så har du sådan en sauna stående der. Vi har jo ikke nogen bil. Hvis nu der er nogen, der lytter med, som tænker, hey, det kunne sgu være fedt, vi kan gå ind i sådan en bus. I skal da have en ny Range Rover eller andet. Ja, Vi kan få den rundt i. med 9 sæder. Men I sæder, som vi filmer med det her GoPro her. Ja. Så skal I bare skrive. Så selv. Så er vi friske. Selv flere penge. Ja. Jamen, var det ordene for nu, eller? Ja, det tænker jeg. Skal vi så... Jamen, så tror jeg, at vi på vegne af Thomas og jeg kommer med et Instagram-navn på et tidspunkt. Så tænker jeg, vi siger vel tak for nu, Thomas. Bullet Dad, a.k.a. Husmaster. Og små børn. Nej, store piger. Jeg tænker også, at vi skal filme nogle... Det der er Thomas' video her til vores børn. anden datter. Det kunne også være lidt sjovt. Ja. Kæft, det bliver godt. Hvad mener jeg? Hvad siger kamera? Tag det kamera. Det er ligeglad. Vi filmer stadig, Thomas. Så sig det pænt. Hvad siger du, Skan? Nej, jeg siger ikke noget. Kan man ikke zoome herinde? Jeg tror, man skal sidde og massere den her rundt her. Ja. Det er ligesom at... Ryk linsen ud. Er det ikke sådan Carl Zeiss? Er det sådan en? Det er også en ulempe, når man har så mange børn, man kan aldrig huske, hvad det hedder. Jamen, det kan godt gå ind og blive stort, det her. Det kan det.